som danskerne har snakket om de seneste par dage, nemlig ideologierne i det danske folketing. Vi har om til rapporter, som snakker med Dansk Folkepartis formand. Hvorfor følger I så mange ideologier? Grunden til, at vi følger så mange ideologier, det er, fordi det er det, danskerne vil have. Det vil sige, at vi får flere stemmer, og det gør så, at vi rykker endnu længere ind i midten af Minerva-modellen. Det betyder, at vi får en bredere gruppe mennesker, der vil følge os. Tak skal du have. Nu stiller vi om til en rapporter, som vil interviewe nogle danskere om, hvad de ved om ideologier. Ude for at spørge en dansker om de ved, hvad en ideologi er. Hej. Må jeg godt spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Ved du egentlig, hvad en ideologi er? Jamen, en ideologi det er vel, hvordan man opbygger samfundet og løser samfundets problemer. En ideologi det er vel også, at man normalt arbejder mod et slutmål, af hvad jeg ved. Ja, det er helt rigtigt. Jamen, tak skal du have. Danskerne ved altså, hvad en ideologi er. Nu har vi i studiet Mogens Larsen, som er ekspert i politik. Ja, Mogens, hvad vil du så fortælle os i dag om de politiske ideologier? Ja, jeg har taget en planche med her, der viser de 3 hovedideologier. Inden under socialisme, der kan du finde SF, Enhedslisten og Socialdemokraterne. Inden under liberalismen, der kan du finde Venstre og Liberal Alliance. Og inden under konservatisme, der kan du finde de konservative. Inden under diverse ligger der DF, som er Dansk Folkeparti, og de radikale. Hvad er der så med diverse? Diverse, det går ind under alle dem, der ikke følger ind under de 3 hovedideologier. Men man kan faktisk ikke sætte dem rigtigt i båse. Og det var så alt for 21 nyhederne. Og have en rigtig god aften.